Pengene strømmer i kassen hos de danske minkavlere. Vi er rimelig tilfredse i øjeblikket. Årets salgssæson er netop slut, og det var med historisk høje priser på skind. På de to farme har, der har vi leveret ca. 25.000 skind i år. Og fået en skindpris på ca. 400 kroner, eller når det ligger lidt derover. Næst efter svin og mælk er minkpelse den største eksportvare i dansk landbrug med en omsætning på 7,3 milliarder kroner årligt.